Tak, herr formand, og tak til kommissæren for hans redegørelse. Der har jo været mange stærke reaktioner på en række domme fra domstolen i den senere tid. Nogen mener på baggrund af blandt andet Lavaldommen, at Lissabon-traktaten skal ændres, og man skal lægge bånd på domstolen. Og der vil jeg sige, at det er at skyde langt over målet. Og det skyldes jo bare, at man fra visse sider ønsker at putte grus i maskineriet og prøve at bilde folk ind, at Lissabon-traktaten kan være et problem for lønmodtagernes retssikkerhed. Tværtimod betyder Lissabon-traktaten større rettigheder for lønmodtagerne. Så er der nogen, vi hørte lige Anne van Lancker, der synes, at udstationeringsdirektivet skal ændres. Igen vil jeg sige, at nej, det synes jeg ikke, vi skal gøre som det første. Jeg mener, som kommissæren har foreslået det, at vi først skal lave et grundigt arbejde og se på, hvordan udstationeringsdirektivet faktisk gennemføres i praksis, og lige se på, hvad mulighederne er for at sikre mod social dumping inden for den gældende lovgivning. Jeg mener også, at vi skal afvente medlemsstaternes reaktion. Her tænker jeg måske især på Lavaldommen. Den endelige dom er jo ikke faldet i Lavalsagen i Sverige, og der er mange aspekter af den her dom. Både en klokkeklar diskrimination af udenlandske virksomheder, som vi jo ikke kan gå ind for, men også en uklar information til virksomheden. I Danmark er der i gang sat et udvalgsarbejde af regeringen, hvor man samler eksperter på arbejdsmarkedet, juridiske eksperter og arbejdsmarkedets parter, for at gå igennem, hvordan harmonerer de seneste domme med forholdene for den danske model, som jo har en meget lille grad af lovgivning, men hvor det er aftalebaseret, at man styrer lovgivningen. Og jeg mener også, at det vil være nyttigt at se på, hvad dette udvalg kommer frem til. Det er et hurtigarbejdende udvalg, der er færdig med sit arbejde i juni måned. Man må jo sige, som det ofte er i politik, djævlen ligger i detaljen, og derfor er det vigtigt, at vi bevarer vores en balanceret holdning til de her ting. Det er jo kun 1,5 år siden, vi sidst her i parlamentet havde en grundig drøftelse af udstationeringsdirektivet. Og vi havde høringer af mange parter, arbejdsmarkedets parter. Alle sagde, at direktivet er godt, men direktivet er svært at bruge i praksis. Lønmodtagerne kender ikke deres rettigheder, arbejdsgiverne kender ikke deres forpligtelser godt nok, og derfor var vores konklusion, der er behov for bedre information, bedre samarbejde, sådan som de også, herr kommissær, foreslår det nu. Vi foreslog også, at man for eksempel benyttede Dublin-agenturet, der jo både repræsenterer regeringer og arbejdsmarkedsparter, til at udvikle god praksis på det her område, og jeg vil da meget gerne høre, hvad der sker på det her område. Jeg forstår godt frygten for social dumping, men jeg mener, vi skal håndtere dette spørgsmål klogt. Det vil tage lang tid, hvis udstationeringsdirektivet skal ændres, og derfor er det vigtigt, at vi afsøger alle muligheder for at sikre grundlaget for fleksible arbejdsmarkeder som det danske under de gældende regler. Sikre, at vi faktisk kan have fleksible arbejdsmarkeder. Konfliktretten er ikke truet af de afsagte domme, men der skal være en balance mellem de ting, man kræver i forbindelse af konflikt. Og jeg synes, det er vigtigt at understrege, at lønmodtagernes rettigheder styrkes i Lissabon-traktaten, og både arbejdsmarkedets parter og regeringerne på tværs af grænser må gå sammen om at få lovgivningen til at fungere bedre, fungere mere gnidningsfrit. Det er vejen frem. Tak, herr formand.